Hej alle sammen. I dag skal jeg lave Pieface Challenge. Og jeg har Celine med. Og jeg har Chili. Og det er min lille søster og min veninde. Som I ved, skal vi lave Pieface Challenge. Og min lille søster, hun har allerede fået det i hovedet. Yes. Ja, vi har alle sammen faktisk... Jeg bare har sådan nogle briller. Ja, vi har alle sammen faktisk fået det i hovedet. Vi har flødeskum. Og så har vi den her Pieface, som allerede har flødeskum på sig. Ja. Og må jeg starte? Nej. Og så har vi den her. Og vi er blevet enige om, at det er kun mig, der putter flødeskum og det her på. Ja. Og hvis man har fået det i hovedet, skal man lade det være. Man skal lade det være. Ja, skal vi ikke sige det? Jo. Men ikke hvis man får det i øjnene. Nej, Ja. hvis man får det i øjnene, så sviger det rigtig meget. Ja. Så det lader vi være med. Men så skal man kun gøre sådan her. Så. Og så må man kun lige gøre sådan der. Man tager lige sådan Chili, han lige noget papir. og graver. Ja. Han lige noget papir, så kan man lige gøre sådan der. Slaven Ja. kommer lige med noget. Hold, man kan se. Jeg kan godt lide flødeskum. Ja, det kan man godt se. Og det er flødeskum fra Netto. Der er 35% Ej. Ja, det var meget. Og tænk på det, når I spiser det. og det er rigtig godt. Kom nu, sæt dem over. Så nu har vi papir, hvor vi lægger det på. Og de får Og vi har den der. Lægger vi hvad? flødeskum på. Nej, vi gør. Altså, det er sådan lige til at tørre med. Nå. Yes. Og hvem er der starter? Mig. Okay. Og så har vi den der. Nej. Hun tager den der. Vi tager lige ham med. Ja. Det er heroppe. Og det her fedt er heroppe. Vi tager lige det mere på. Ej. Prøv at se. Okay, vi tager lige noget. Vi kommer op. Jeg filmer lige imens. Imens vlogger Celine. Ja. Jeg er så Smillas veninde. Og Er det mærkeligt det her? jeg kommer fra Danmark. Og hun er single. Og ja. Så. Ja. Så henter lige chili og papir her. Og vi har lige taget lidt. Skub på. Ad. Kig på mig. Det er så klamt. Prøv at tænke på mig, for meget der er fedt i. Fedt. Der er kun 35. Kun. Vi skal have noget med 100. Mhm. Mig og Smilla, vi har så fået for de år. Det var ikke så smart. Svir. Ja. Der svir røv på mig. Jeg siger bare. Hun er du single? Hun er single, så bare. Men det er hun. Prøv at se hende. Det smukke ansigt. Og prøv at se det her grimme ansigt. Det er lidt pænere end det her. Nej. Chili er single. Ja, til de små, hvis I kigger med her. Chili er også mega flot, uden flødeskum. Nå, er I klar, piger? Ja. Og vi to har vi krøller, og hun har bare plet. Ja. Mærkeligt grænt så. De har bagt det. Skal vi ikke filme Og nu? det, jo. Men skal vi ikke? Nå ja. Tilbage ud. Og vi drejer på... kig lige med hernede. Vi drejer på termometeret. Og hun fik nummer 3, så det vil sige, at hun skal dreje 3 gange, og så får hun det måske i hovedet. Den kommer nu. Chili. Lad være åbne øjnene, du har fået det helt ind. Jeg er ligeglad. Hun er faktisk helt ligeglad. Det er meget mærkeligt. Totalt iskold. Så er det Celines tur. Nej. Upsa. Der var lige den dag. Har jeg noget i år? Nej. Jeg gør det her. Det her. Og hun får nummer. Hun får nummer 3. Vent lige, Celine. Vent lige.
Det skal snart filmes. Ej! Vær. Hun tager. Kom nu, se den. Helt. Ej! Og så er det Chilis tur. Så gør det sådan på skift. What? Vi skal lige have lidt mere. Ja. Chili, du kan jo meget godt lide det her. Kom nu, 3. Ja. 1, 2. 2. Og så Celis tur. Nå, så smiler skal ikke gå med. Nej. Og det blev 0, så Chilis tur. Ja. Det blev en 1'er. Nej, den kommer nu. Hun fik det ikke. Hun er rigtig... Min lille søster, hun er rigtig flot uden flødeskum. Ja. Bare så I ved det, jeg er fregner. Hvad du har ikke? Jeg har. Fik jeg det hår? Nå. Hvor meget. Det der er godt nok irriterende, det der deroppe. Så. Og det bliver sgu 0. Og ja, så får det kun mig, altså. Perfekt. 3. Hun får den nu. Kan hun bare ikke lide den? Nå, så er det Celine. Yes! 3. Den kommer nu. Lad være. Kom nu, ikke helt den, Celine. Helt den. Det er jeg også. Jeg kan ikke Du komme skal ind. ikke den. Du skal derhen. Sådan der, ja. Ej, nu får jeg den. 3. 3. Yes. Ej, det sviner jo mega. Jeg skal ikke spise det der. Nej. Nu står den på Celine sgu. Det blev en 2'er. Men hvad? Se Celine. 2. Der. Der er en 9. Den anden vej. 1. 2. Giv mig noget papir. Der er ikke noget. Er der ikke? Du kan jo godt åbne det. Nej, jeg vil ikke have det over. Giv mig Det er ikke i år. Chili, her noget papir. Jeg kan ikke se. Jeg gider ikke åbne det. Tak for noget. Ej, Chili. Han er ordentligt. Så skal vi bare lige ned på gulvet. Nom, nom, Jeg nom, kan nom. lige have lukket øjnene. Kom nu. Okay. Film lige. Jeg kan ikke. Hold den til. Jeg skal have papir nu, okay? Chili film mig. Nej, film mig. Okay, og sådan her ser mit resultat ud. Nu er selvfølgelig ikke færdig endnu. Jeg lyder meget som Julie Sofia, gør jeg? Okay, vi slutter vloggen her nu. Hvorfor? Jo. Hej, hej. Nej. Nå, men jeg håber, I subscribe og like til den her kanal, hvis I vil se mere. Og like, hvis I kan lide den. Skriv ned i beskrivelsen, hvad I synes, jeg skal gøre bedre, og hvilke videoer jeg skal lave. Og så kan jeg måske lave dem. Og følg min lille søsters kanal. Hvad hedder den, Chili? Fortæl. Hendes lille søsters kanal hedder Florence Carla. Og det er sammen med hendes veninde. Uden mellemrum. Hendes ansigt lider en Og jamen, så ses vi i næste video. Hej!